Halløj, og velkommen til. Det er Pia her. Jeg skal lige have sat mig over på computeren også. Se om der er lyd på. Der var lige noget papir ned, og det er sjovt, det fedt. Det er sådan noget dobbeltklæbende halløj, jeg har. Jeg vil snart ikke så lige at fjerne det herfra. Nå, lad os se. Der er sket noget der. Yes, og der er lyd på. Hurra! Og nu er der ikke lyd på. Hos mig, altså. Jeg giver det lige... nogle minutter her. Vi er jo god tid. Så kan jeg lige finde det her frem her, jeg lige skal bruge her til. Jeg kan godt lige klippe lidt af, kan jeg se. Måske halvdelen. Ja. Hej Malene, og velkommen til. Har du haft en god dag? Nå, jeg tror, Malene, hun faldt i søvn. Åh, der svarer hun. Ej, hvor dejligt med en fridag. Malene, nu jeg lige har dig her. Jeg har tænkt mig at lave et opslag. Eller et... en fil er du nok nærmere, hvor det er, jeg går ind og skriver alle vores sider, vi kan gå ind og se på. Jeg vil også godt lave lidt reklame for dig. Og jeg tænker, at du måske kan sende mig en privat besked, hvor du så skriver lige din, der hvor det er, man kan finde dig. Blandt andet for eksempel på YouTube og på Instagram og sådan noget. Fordi så laver jeg en fil, der går ind og dækker os alle sammen her. Vi må støtte hinanden. Os, der ikke er så store endnu. Sådan der. Kunne det ikke være en meget god idé, tænkte jeg. Eller jeg tænkte, det var en meget god idé. Synes du ikke det? Det jeg skulle sige. Så er der noget værre, hvor jeg fik sagt det. Oh my god. Så. Det var da så let. Altså, jeg synes bare, at vi er så mange, der ikke rigtig kan komme på banen her. Så jeg tænker, hvis det nu er, at man laver lidt reklame for hinanden rundt omkring, så vil det måske også hjælpe lidt. Jeg er kommet ind i en gruppe, hvor det er, at hende, der ejer den, hun har mange 100.000 subscriber. Det vil sige følger.
Hun har lige spurgt folk, om der var nogen, der kunne tænke sig at være gæstdesigner for dem. Hvis det var, man havde under 300. Og det har jeg jo. Men sidste frist var i går, og jeg så først beskeden i dag. Så det har været lidt... du kunne have været lidt fedt. Men hun har skrevet til mig, at hvis der var, der kom noget på et andet tidspunkt, så ville hun godt tænke på mig. Medmindre jeg var kommet over de 300. Så nu må vi se. Superduper. Og det er jo ikke fordi, jeg ikke ville have haft reklameret med dig inde på siden. Men jeg synes bare, det begynder at hvad hedder det, fylde for meget. Men det er helt okay. Altså, nu går vi ind og laver den her fil her, og så skriver vi os på. Og der er jeg får den lavet. Jeg regner stærkt med, at den kommer op og kører her enten i morgen, eller så bliver det i løbet af weekenden. Nå, klokken er blevet 8. Jeg har lige lavet sådan en lille flip her. Flap, eller hvad det hedder. Fordi at jeg har blevet nødt til at pille en ud. En af vores sider. Og så klister vi den her på. Og det gør vi for at stabilisere baghalvøjen her. Fordi, nu skal I se her. Da vi åbnede op her, så begyndte den allerede at revne her. Og det er jo ikke så godt. Så derfor tog jeg en fra. Og så går vi lige ind og laver ryggen her med det samme. Så det jeg gør, det er, at jeg tager noget dobbeltklæbende tape her. Ja, altså jeg synes, det var vildt fedt, at hun så sagde til mig, at hun skulle nok prøve at huske mig en anden gang, hvad jeg skulle tage min skærehalløj. Men jeg håber, at jeg når at komme over de 300 inden. Selvom det kunne da være fedt at få sådan en... Få sådan en... hvad hedder sådan noget? Ja. Få hjælp for en, der er stor. Og det var derfor, jeg også fik... Jeg kom til at tænke på, jamen altså, vi er jo små, så vi må støtte hinanden lidt. Altså, vi laver jo hver vores ting jo. Jeg er lidt sådan over det hele, faktisk. Men ellers så, ja. Hvad er det, du vil specifikt gå ind og lave med? Er det kun din... Din layout eller og din tags. Eller hvad tænker du? Nu skulle vi have lavet den lidt bredere jo. Nå, vi sætter den her. Lene skriver, at hun er ikke så god til at reklamere for sig selv. Så hun synes, det er en god idé. Det lyder spændende med det, jeg nævnte i gruppen, og så skriver hun her. Og det er fint. Mit opslag var også bare fordi du havde hjulpet mig. Og blev så bare begejstret for, at det faktisk bare var for at fortælle dig det. Nu er jeg ikke tur sige det andre steder. Nå. Jamen, vi må hjælpe hinanden. Whoops, jeg fik taget den forkerte side her, kan jeg se. Vi må hjælpe hinanden så. Der går sgu ikke noget af mig. Ja, jeg laver noget reklame for dig. Nej, det var ikke så godt. Jeg klipper for meget af, tror jeg. Lad os så lige se her. Nej, det var for lille. Kan jeg prøve den der på igen? Det kan man ikke. Nå, ud med den. Og den er gemmeren. Nu klipper dem lidt større, så. Så klipper vi sådan her. Det fandt bare i hånden. Så det var næsten lige. Nå, skal vi se, om vi kan nu.
Hvad vej vil jeg så have den? Den er der. Sætter vi den der. Og så bukker vi lige op her. Og det er simpelthen kun for at gå ind og stabilisere ryggen her. Fordi at den var virkelig ved at gå fra hinanden. Da det var, at vi havde tre af de der signaturer. Og det var ikke så godt. Så det var bare med at få lavet noget støtte på den. Så er vi også sikre på, at vores snor også har det lidt bedre. Sådan der. Kan vi lige se her. Jeg håber ikke, der er noget, der falder ud. Hvis det er, så må vi bare putte det igen. Sådan der. Kan vi se, om vi kan gøre det her. Hvad nu, hvis jeg lægger en saks ind i her? Nå, jeg må gøre sådan her så. Hvordan får vi den af? Der, tror jeg. Yes. Nej, det er bare en snor. Jeg kan slet ikke pille den af. God aften, Helle, og velkommen til. Jeg prøver lige at fumle her med det her tape her. Fordi vi skal ind og have proppet noget i ryggen her. Det bliver vi nødt til. Putter vi den der ned der. Og den op her. Det var her, hvor den var ved at gå i stykker. Kan jeg proppe den ned her, mon? Nej, det kan jeg ikke. Ærgerligt. Vi presser den op her. Og så lægger vi den her på. Malene skriver, tænker vist ikke noget specielt med YouTube, men tror, det bliver Project Life, Smash, Tags, måske album. Jeg ved ikke. Bare ikke kort, tror jeg. Kan ikke finde ud af, om kort bliver for simpel, for min kort stil er meget casual, tror jeg, der skal stå. Okay. Yes. Men hvis du så sender mig den der privatbesked der, hvor der du så lige skriver, hvor du er henne, og så skriver lige sådan kortfattet, hvad det er, du gerne vil frem på. Ligeså vel, at jeg for eksempel gerne vil frem på mit vintage og min junk journals og mit mix media. Det er det, jeg håber på, jeg bliver kendt for på et eller andet tidspunkt. Så skal vi den herned på igen her. Sådan der. Og Helle skriver, jeg har bogbindertape til ryggen. Det holder. Hvad er det for noget tape, Helle? Det kender jeg ikke. Kan du linke det her i gruppen her? Eller i opslaget? Jeg var jo lidt uheldig, så jeg havde jo tre signaturer i. Og det gjorde simpelthen, at ryggen her, den gik i stykker. Og det synes jeg er smadret ærgerligt. Så nu skal jeg lige se her, hvis vi nu lige klipper. Den her er altså også lige stor og voldsom nok. Undskyld. Hvis vi lige klipper ned her. Så kan vi lige proppe noget lim ind her. Den har jeg her. Sådan der. Og så prøver vi den ned der. Det er bare med at få støttet, hvor man kan. Godt nok er den her jo ikke selv til mig selv, men alligevel, det må da godt være pænt, til når det er, jeg skal give den.
Det er jo vinderen, der får den her, jo. Når jeg trækker lod. Og der er allerede kommet en... nogle stykker med deres vurdering af, hvordan de godt vil have en junk journal. Og jeg er vildt begejstret. Er der så færdigt, de er flotte. Det er jo helt vildt. I er jo sindssygt dygtige, mand. Jeg føler mig som en eller anden nybegynder i forhold til jer. Nu putter vi resten ind her. Det kan vi godt gøre. Kan vi bare udenom her. Ind under der. Sådan der. Og sådan der. Jeg skal også vise jer noget lige om lidt. Til noget, jeg godt kan grine lidt over. Malene skriver, tak tak. Jeg går lige i tænkeboks og sender dig en besked en af dagene. Skal jeg lige sove på det? Helt okay. Helt okay. Sådan der. Så tager vi lige en rundtur med, hvad det er, vi har lavet indtil videre. Der er så de første 12 minutter, der gik med dag. Så den her skal vi også i. Nå, men vi har fået lavet frontsiden, bagsiden, og nu også ryggen her, og toppen. Toppen er ikke så slem endnu. Og så har vi sådan en fin lukning på, og så åbner vi op her. Så har vi noget washi tape på. Jeg har lavet en lille tab. Og så har vi lidt her. Her der er sådan en sidelomme. Jeg kan aldrig huske, hvad det hedder på engelsk. Vi har også en her. Og vi mangler der et bånd her på. Au, au, au. Skal vi se her, om vi kan finde et bånd. Hov, jeg har jo lavet den her. Det er alle sådan nogle små rester her, jeg har fundet rundt omkring. Jeg har fået ryddet lidt op her. Jeg tænkte, dem kunne man jo bruge her i dag, jo, måske. Så det er meget godt. Så kan vi også lige proppe noget... ikke den der. Den her måske. Nej, den er lige... jeg tror, vi klipper den her op. Sådan der, og så lægger vi den på her. Bare simpelthen for at få noget ældre ned på. Sådan der. Og så finder vi lige et bånd, der ligger et lille et her. Okay, det er måske lige stort nok. Jeg lægger en lille en. Sådan der. Hej Pia. Og velkommen til. Har du været på job? Det var en gang igennem. Nå, men det jeg lige skal vise jer. Det er, at jeg havde jo haft det der lille neglelak på her, sådan der, i nogle dage. Og det er også fint nok, at jeg får pillet det af og sådan noget. Så det der glimmer, der sidder, det er bare ikke til at få af. Jeg har stået med en fil og stået og prøvet at krasse det af. Og så begyndte jeg så at gøre ondt i min negle, så tænkte jeg, ej, nu bliver jeg nødt til lige at proppe noget klar lak henover, for lige at beskytte min negle. Og så håber jeg da på, at jeg kan få det af nu. Men så er det ikke sjovt ud. Der er det lige på to og neglene her. Dit. Åndssvagt. Se her, tænker jeg, at vi måske kunne lige sætte en lille blonde på. Den var måske lige lille nok. Hvis vi klipper den her op. Så kan man da lægge den forlængelse med hinanden. Jeg vil gøre det her. Jeg håber også stærkt med, at vi bliver helt færdige med den her i dag.
så vi kan komme videre i teksten. Vi har jo så meget, vi skal have lavet. Det er helt vildt. Jeg har ikke tid til at sidde her, faktisk. Okay, ej, hvor hyggeligt. Jeg er også stor, stor tillykke til dig. Selvom jeg har skrevet det en gang. Så synes jeg også godt, alle de andre kan synge en fødselsdagssang for Pia. Når man kan ikke høre det. Nå, okay, så gør jeg. Ej, jeg skal nok spare jer. Men tillykke med fødselsdagen, Pia. Ej, du skal have en sang. I dag er det Pias fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun ønsker sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Og så er den ikke længere. Hip, hip, hurra! Åh, ja. Vi er lidt skøre i dag. Og min sommerfugl her. Og mit klistermærke her. Og sin krimskrams. Og bare sådan en der. Og en tag her. Og en lille lomme herinde bagved. Dyt, dyt. Og her. Der mangler vi også noget for her. Bup, bup, bup. Skal vi tage den her? Pia, hun laver alle mulige smileys. Jeg tror, hvis min sang lød af helvede til. Nå, vi limer den her på her. Det kan man godt gøre en gang imellem med sin ting her. Wait. Sådan der. Og Helle skriver bogbindertape på os i forskellige størrelser. Det kan godt ligne linningkarton i strukturen. Jeg har blandt andet købt noget hos Hobbyboden. Okay. Jeg må have fat i Gitte. Åh, jeg tror, at Pia, hun røg af. Tillykke, Pia. Jeg har fundet papir frem til dig. Og det var den her, jeg havde fået af Hanne. Den, jeg prøver ned her. Det var lidt sjovt, synes jeg. Og den sidder fast der. Sådan der. Og så har vi noget hernede i. Vi har noget her. Skulle vi måske lige prøve at proppe lidt eller andet blondeværk her? Nej, vi har den her. Eller hvad? Der skal noget på her i hvert fald. Skal vi se. Der er ikke nogen, der er lange nok her. Så putter vi en tab på. Vi laver en tab. Vi laver vores egen tab herop. Det skal være lidt bredere. Sådan der. Og sådan der. Så har vi en lille tab her også. En butterfly her, man måske kunne putte på. Vi tager lige en hæfteklamme. Så gør vi lige sådan her. Vi har også en på den anden side her måske. Kan den sidde ens på hver sin side her. Vi prøver.
Nej, det gider den ikke. Vi tager lige kun den ene her. Sådan der. Det kan man heller ikke se. Det lægger man ikke mærke til. Nå, vi går over til den næste. Vi er blevet færdige her. Nej, jeg tænker, vi måske lige putter et eller andet ned her så. Her var der noget her. Det putter vi lige på her. Sådan her. Sådan. Når vi kører videre, og der var der den her lomme her, og så fik vi den limet fast, der skulle altså også være en lomme der. Sådan der. Og... Nej, det er den nye. Det her er fra den gamle. Jeg tænker lige at proppe den ind her. Og så laver jeg sådan, så det stadig er med, at man kan putte noget ind her. Som I kan se, så sidder der lidt rester på. Jeg skal pytte med det. Det tager jeg ikke så tungt. Sådan der. Nu holder vi det ned lidt. Og Helle skriver, nu er jeg færdig med at bage for i dag. Føj, hvor det flyder over det hele. Det duer jeg ikke til. Ja, det fylder godt i landskabet, når man bærer papir. Det er 100. Så har jeg fundet den her lille kasse frem her, hvor det er, jeg har proppet nogle Tim Holtz blomster op i. Jeg tænker, vi kan putte på vores ting her måske. Og ikke en der lille, så der ligger et eller andet her, der er småt. Kæmpe stor en. Kæmpe stor. En lille blomst, tak. Hvad med det, der ligger her nede i bunden? Jeg tror bare, vi opgiver den der kasse der. Ja, den passer perfekt her til. Jeg tror bare lige, at jeg propper noget mere sværte på. Og jeg har taget noget vintage foto. Og det er oxidfarven, vi har taget den her gang. Og der var der noget på. Skal vi ikke putte noget på, jo? Det er et tag, jeg har fået af Heidi. Og så er det så min egen klistermærker, jeg putter på her. Den skal næsten være fint fremme, det skal den ikke det. Nej. Vi putter den ind under. Put! Og så skal vi have puttet et eller andet på her. Eller. Vi tager lige min lineal. Jeg gider ikke rigtig de der huller der. Sådan der. Og vi kan putte et eller andet krimskrams på. Lad mig se. Og vi har også en af de her. Det er min kaffepuder. Som jeg bare har flækkende. Og så var det meningen, så jeg ville have brugt kaffepulver, der var i. Til at farve papir med igen. Men man skal ikke putte det ned i en pose, når det stadig er fugtigt, fordi det danner mug. Så fandt jeg ud af det. Så det skal man ikke gøre. Man skal ikke putte det i nogen pose. Jo, det kan man godt. Så nu skal man bare lade være med at... Og hvad hedder det? Og lukke den.
Jeg skal lige have de her kaffekrumser væk her. Og så tænker jeg, at vi skal måske lige have et lille stempel på. Og vi kan bare se her. Jeg er simpelthen blevet vild med det her. Jeg har købt dem her hos Nadja, NHH Design. Og det er fugle. De er så søde. Prøv at se den der. Så jeg tænker, at vi skal have den der. Indenfor. Hvis det kan lade sig gøre. Nu må vi se. Og den her, den hedder... Den hedder NHHC018. Og jeg har også den anden. Jeg købte dem alle sammen. Vi skal lige have en klods. Og så tror jeg, at vi tager en anden. Jeg tror, vi tager den her. Masse fræng. Ej, hvor det flyder på bordet nu. Jeg prøver lige dem her oppe i kassen her igen. Og dem her oppe i her. Og det fylder da godt nok alt for meget på mit bord lige nu. Put. Ned med jer. Se, hvor hurtigt man kan rydde op. Fantastisk. Og jeg prøver lige at se også her. Jeg har været over at tage blod her ikke i tirsdag, men for i tirsdag. Prøv lige at se, hvordan det ser ud stadig. Det er helt sindssygt, mand. Og jeg er helt hævet hernede. Det føles som om, at nålen stadig sidder hernede. Det gør bare ondt, skal jeg lige hilse at sige. Jeg overvejede at ringe til min læge og sige, hvad er det der? Det kan vist ikke være helt rigtigt, det der. Men ja, nu må vi se. Vi tager en værsafine. Og så tager vi da den her lille sommerfugl her. Den der var smadersød lige der. Jeg har ikke renset blokken. Se lige her. Hoho, den er da sød. Og det gik igennem. Se. Ej, hvor den sød. Jeg tror lige, jeg skal have den her om også. Her. Åh, der fik jeg ikke helt. Jo, det er simpelthen, kan jeg lappe den. Det kan jeg garanteret ikke. Det kunne jeg ikke helt. Hvor den er altså bare sød. Jeg er helt pjattet med den. Helle skriver, nu er jeg færdig med at bage. Nå, den havde vi jo læst. Har jeg gået glip af noget her? Nej. Er den ikke meget sød, den her? Jeg tror, vi skal have den her. Ved hvad, jeg tror, vi... limer den her på som en lomme. I stedet for. Sådan der. Og vi kan putte det her tag ned i. Og så klister vi den her på udenpå. Og så kan vi lige putte det her rundt om. Op her. Sådan der. Vi skal da trukke lidt mere ud i det, kan jeg se. Sådan der. Og så putter vi
den skal vende sådan der. Så putter vi lige lim her. Sådan der. Se sådan, at din ting kan også godt bruges til andet. Også i en junk journal. Sådan der. Så tror jeg faktisk, vi putter den her clips på her. Det ville da være meget pænt. På den ene af her. Der sidder to på. Det kunne man godt gøre, så ødelægger man det hele. Nå. Kan man ikke få på igen, vel? Nå. Så kan vi prøve det på et tag. Eller et eller andet, den stil. Nå, vi går videre. Så tænker jeg, vi kan... Her eller andet, sådan, så man kan skrive der på den der side der. Kan man have den her på? Og lad os se. Nej. Nej. Vi skal have den her på i hvert fald. Det er den, jeg lavede i... kaffefilmen i går. Den skal næsten hænge på den her. Sådan der, og så putter vi lige en clips på. Kan vi se. En sort clips. En hvid clips. Sådan der. Det er jo flot. Vi går tilbage her til Twitch. Vi skal have den der på i hvert fald, synes jeg. Og lad mig se. Vi har et eller andet krimskrams hernede. Og så kunne man lave det som en lomme her. Det tror jeg, vi gør. Jeg synes godt nok, mit internet er langsomt lige nu. Jeg tror, den er der nu. Og den her, det er fra en gammel avis fra 1912, hvor det var, der var noget reklame noget inde i midten. Og det er jo så den, jeg har taget her. Det er en tehandel. Udsøgte fine og kraftige tesorter. Og så står der sæbe nedenunder. Jeg vil nok ikke lige blande de to ting sammen. Jo. Jeg fik at drikke. Så det kan vi godt gøre her. Putter lige lim på der. Det er jo bare at kaste sig ud i det. Så fjerner vi det der sæb. Nej, det gør vi ikke. Og så putter vi her. Hele bunden her. Der er en hund, der går og tripper. Hun kan vist ikke finde ro. Hvad er der, Lucy Pige? Se, så putter vi den her på her. Og der er en eller anden, der vil dø af grin her. Det er hårrejsende. Hvad vil du, Lucy? Så gå ind og læg dig. Nej, gå ind og læg dig her. Ja, sådan er det. Gå ned og læg dig. Lucy, gå ned og læg dig, skat pige.
Det var godt. Ja, det var godt. Ja, det var godt, Gabi. Sådan. Og så tænker jeg, vi havde lige lidt fint tak her. Det er i øvrigt noget papir, som Helle har givet mig. Det har jeg skåret op til nogle tags, fordi jeg synes, det var sindssygt fedt. Så har jeg så brugt min hulle halløj der og lavet de der forstærkninger. Sådan der. Ja, den er super fed, den der. Kan vi så ikke proppe den der på? Nej, det passer ikke til der. Vi skal have noget af det her på her. En slags der. Sådan der. Og så putter vi lige en lille snor rundt om her. Der har jeg den her fra Nuvo. Det var fra min månedskit. Nå ja, forresten, I kommer ikke til at se flere film med Picturing the Worlds Kit Club. Eller kit. Fordi at jeg har opsagt det. Jeg synes ikke, der var det i det, som jeg havde brug for. Og jeg gjorde det her i mandags, tror jeg det var. Tirsdag. Hvad dag har vi i dag? Onsdag. Så var det mandag. Sådan der. Vi kan proppe en lille dims hernede. Har vi ikke en eller anden sjov lille dims? Lad mig se. Det var min kaffepuder. Ja, I må ikke se, hvad det er, jeg har mine ting op i, fordi at, der kommer en film med det. Og det kommer fredag. Så det bliver rigtig spændende. Der er et eller andet her. Ej. Ej. En blonde. Jeg har jo fået noget papir fra Hentes Hobbyverden. Ja, se, det var sødt det her. Og der har jeg jo fået til opgave, at jeg skulle prøve at teste med nogle forskellige ting og sådan noget. Og den her første gang, jeg så brugte, der har jeg så valgt at lave en holder til min tags. Så jeg lavede lige en prototype, og så lavede jeg den rigtige. Som jeg har filmet. Så min prototype bruger jeg til at kan have min restepapir og sådan noget op i. Det manglede jeg også. Så de står pænt her ved siden af mig. Og ser fede ud. Sådan der. Vi går over til næste side her. Jeg tænker, vi skal have et eller andet krimskrams på. Åh, lad mig se. Den er næsten for stor, er den, ikke? Vi klipper den til bagefter. Vi limer den lige på. Og det, jeg synes, der er fedt med John Journal, det er, at der er ingenting, der er forkert, og der er heller ikke noget, der er rigtigt. Og har man lige lyst til, at der skal bare være en tom side, jamen så er der bare en tom side. Og har man lyst til at tegne krusiduller på, jamen så tegner man krusiduller på. Jeg tror faktisk, jeg vil hellere have den her ind bagved. Nej, det vil jeg ikke. Den her på. Det er helt op til en selv. Og Lenny, hun spurgte mig sidste gang, hvad forskellen er på et album og en junk journal. Og en junk journal, det er en, som man putter
ting tilfældigt i. Og noget, man kan skrive i. Det er, man kan have med på farten. At man kan skrive i den, eller et eller andet, hvis man har lyst til det. Og et album, det er jo mere et, som man har til at kan gemme ting i. Blandt andet for eksempel et album, for eksempel om min hund. Så har jeg jo altid den, jeg kan slå op i. Og det vil man normalt ikke gøre med en junk journal. Man kan det godt lave det som en journal, men ikke som en junk journal. Altså journal i sig selv, det er bare, at man laver notater i, og man skriver. Det er det, en journal er til. Ligesom en bullet journal, den skriver du også i. Og art journal, jamen der tegner du, men skriver også. Der skal være noget tekst. Det er sådan, ja, hårfin balance om, hvornår, hvad er hvad, og hvorfor. Sådan der, det er meget fint. Så skal vi lige hurtigt have taget kanten her. Bare lige sådan. Men det synes jeg lige, at jeg vil hurtigt lige skynde mig at sige. Jeg kan ikke huske helt, hvordan jeg svarede sidst, men for mig synes jeg bare selv, at det lød sådan lidt mærkeligt bagefter. Så jeg tænkte, efter jeg har sovet på der noget, at ja, sådan skulle det være. At jeg blev nødt til lige at genfortælle. Sådan der. Og lad mig så se, så har vi midten her. Vi klipper lige den her lidt til. Og vi må ikke glemme kaffen. Vi tager lige en tår af kaffen. Skål. Det var dejligt. Nå, hvad skal vi på den her? Jeg tænker, vi skal have noget ind. Kan vi putte den her? Og så kan vi lave... Ej, det skal vi prøve her, tror jeg. Vi skal lave et kighul. Jeg håber, den her puncher-løg vil gøre det. Det er ikke særlig langt inde. Men nu hvis der, man lægger den dobbelt. Så kan man bare gøre sådan her jo. Se. Ej, den blev forkert. Den blev grim. Nu gør vi det. Gør vi det sådan der. Og så kan vi lige putte den her på bagsiden. Hov. Se. Ja. Sådan der. Ja. Og hvad har vi af sjove ting at sige? Lad os se. Åh ja, den her har I heller ikke set, at jeg har lavet. Se lige en kæmpe en. Det er min Ephemeral. Kun med Tim Holtz ting i. Men den er ikke så god. Fordi siderne de falder lidt af. Hov, der er også nogle tag. Dem har jeg da helt glemt. Skal vi lige få dem her op? Der er nogle flere her. Nej. Nå, det må jeg gøre bagefter. Jeg skulle lige finde noget sjovt og spas her med. Her. Vi kan sætte en. En fugl udenpå måske. Det ser dumt ud. Næste. Hvad kan vi putte ind? Det skal være et eller andet sjovt. Åh, nu vælter det rundt her.
vil en mand ind. Se. Fordi vi har mand, klipper vi ham lige ud. Og så giver vi ham vinger. Det er jo noget af den der sjove engelske ting, eller amerikanske, med at alle figurer skal have vinger på, og det skal være en sommerfuglvinge. Det ser sjovt ud. Jeg har også begyndt på at gøre det lidt en gang imellem. Det er da meget sjovt. Er der nogen af jer, der også gør det? Der kan vi lige se, hvor meget kan man se ham. Han kan sidde der. Og så har vi sommerfugle herovre. Det er måske lige nok. Der er en kæmpe en her. Kæmpe en her. Det tror jeg, vi tager. Det vil lige ned her. Det er sådan en pelikan, der står. Ikke pelikan, men ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Nu blev den anden side af, der. Den skal vi også have på. Sådan der. Putter vi lige en på her. Se. Der. Se, hvor lige pludselig blev. Jeg er faldet i søvn. Eller har jeg fået hovedpine efter jeg sang en første sang? Jeg putter lige noget, hvad har vi her? Vi har et eller andet. Vi har lidt vin her. Der kommer lige en bil, kan I nok høre. Det er så belastende, de skal altid gasse op lige udenfor den her. Som om de tænker så, nu filmer Pia, nu skal vi lige give den gas. Det er så belastende. Nå, pyt med det. Der skal være plads til alle. Søde venner, sov I. Eller kigger I bare ikke mere? Jeg tror ikke, der er så mange tilbage. Det er nok fordi Berit også sidder og filmer. Hvad vi skulle vente de der. Nå.
Jamen, det er også hyggeligt at sidde og snakke med sig selv. Nå, skal vi se. Skal lave et andet sjovt her. Også rundt om her. Ja, det blev lidt pænere. Af den, der kom på. Så den tager vi lige på her. Og skal vi sløre det lidt? Det kunne være meget sjovt. Det gør vi. Vi putter lige masser af lim på her. Og så putter vi mit eget slør af. Jeg overvejer også at klippe min kjole op. Min brudkjole. For jeg skal jo ikke rigtig bruge den til mere, jo. Jeg skal ikke bruge den til noget nu. Jeg skal ikke giftes mere i hvert fald. Det er da 100. Og jeg har ikke lyst til at sælge den. Så kan man jo lige skal bruge det. Eller bruge den. Jeg kommer aldrig ned i den igen. Det er godt nok blevet for tyk til. Sådan der. Så tænker jeg, vi skal sætte den her. Vender den lige om. Sådan der. Ja, det er meget sjovt det her. Sjovt detalje. Det er jo et en, der spurgte mig, om jeg også snakker så meget, selvom at jeg ikke er live. Men jeg bare sidder for mig selv. Og svaret er ja. Jeg snakker rigtig meget med mig selv. Og hvis ikke det er med mig selv, så er det med min hund. Og med min kat. Vi snakker meget sammen. Nøj, der er gang i Helle. Hun rydder op i papirerne. Jamen, jeg glæder mig da til at se, hvor meget du har fået lavet. Må jeg lige skulle prøve at tage en klipsmaskine på lige til at tage der. Hvis den kan nå ind. Det kan den godt. Sådan der. Så der lige lige på ham. Put den i en stor ramme. Ej, så er der ikke plads i. Så er der ikke plads i bogen her, jo. Kan vi lige tage den her med ind under her? Ej, det var lige voldsomt nok. Hvad har vi så den her? En recept. En recept på et eller andet. Det er en retur. Returbom. Sådan der. Hvad har vi ellers så sjove ting her, vi kan bruge der i? Noget bango noget. Ja. Der er flere af de der blomster. Dem så. Og en masse af de der papirer. Jeg tror lige, jeg skal have ryddet ordentligt op i den her igen. Og sat dem ordentligt fast. Det er så irriterende. Jeg havde ikke brugt jeg havde ikke brugt den der, hvad hedder den? Hvor har den stående henne? Ikke? Der. Min glossy accent. Den havde jeg ikke brugt til siderne her, og det irriterer mig, at jeg ikke gjorde det. Fordi at jeg bare brugte dem ind i bogbinderlim, og det kan simpelthen ikke holde på siderne. Det er så irriterende. Nå. Byt nu med det. Vi må videre i teksten her. Kan vi se her. Sådan der. Så kommer der den her sjov ind her. Og han kommer der. Og skal vi lave lidt sjov her. Skal vi lige skulle have haft. Givet ham noget sværte. Skal vi se om vi kan få lidt på.
Sådan der. Det kunne være sjovt, hvis den også lige sidder der. Den her måske. Og så kan vi putte en dyt på. Ja, ja, bare se Helle. Jeg har min pyt-knap her. Kan vi tage den her. Og putte igennem her. Vi må nok hellere tage en stor en her. Den rører lige igennem, gør den ikke der? Nej, det gør den faktisk ikke. Så tager vi sådan en. Men vi vil gerne have den her. Og den er garanteret for lille. Nej, super. Så tager vi den. Sådan. Der har vi lige et lille hul. Kan jeg vil lige finde min hulledims. Sådan lige her. Når du vil have min brudekjole i en stor ramme. Ej, er det ikke nok med, at jeg er i en ramme og har den på? Mit hjem er ikke præget så meget af nips. Jeg er ikke en nipspige. Og min brudekjole, der er kæmpe slæb på, så jeg tror ikke, vi kunne have plads til den. Vi har skråbæk her. Og det gør, at det virker bare som om, at stuen er halvdelen af, hvad den ellers er. Så det blev skide godt, det der. Ja. Sådan der, så er vi snart ved at være færdige. Det var dejligt. Så har vi også snart været i gang en time, og jeg synes ikke rigtig, vi har fået lavet så meget. Jeg tænker, vi skal have et eller andet her. Det kan vi godt gøre. Bare lige for at bryde farven. Så er det bare lige en blå. Og laver den til en lomme. Er det ellers godt at være hjemme igen, Helle? Sådan der. Og ej, hun er for stor. Vi skal have en, der er mindre. Sådan en her måske. Bare lige for at give noget mere farve. Sådan der. Vi skal så lige have et eller andet hernede, tror jeg. Jeg tror, vi tager noget. Noget værk her. Kan I høre? Gas altid op herude. Det kan vi bare lige sådan lidt læg på læg på læg. Bare for at give det noget. Et andet look lige her. Og Vi glemte det vigtige. Vi glemmer det altid, det er så irriterende. Nå. Pyt og skidt med det.
Så kan der stå familiejournalen. Ja. Side 35. Det ved jeg ikke, om det er. Nu vi bare skal springe det der familiejournalen over. Sådan der. Syg den om til en mini-udgave. Det så jeg engang en, der havde gjort. Og så satte den på en fin påklædningsdukke-agtigt sag. Mhm. Og Helle skriver også, ja, det er rigtig dejligt. Selvom dagen er gået med rengøring og udpakning og kun 3 timers søvn. Ja, det er sat mig ikke meget søvn, I har fået. Og til det med brudkjolen, der er jeg ikke syrisk, og ja, jeg er bange for, at min hanhund han vil gå hen og strænde op ad den på et tidspunkt, eller der måske sidder en snor, så tager katten den. Så kan jeg lige så godt bare klippe den op. Jeg skal ikke rigtig bruge den til noget, jo. Hvordan skal den her vende? Nå, jeg vender den her vej, så. Kan man prikke mere af? Nej. Jeg synes lige, der skulle være noget blomst. Nå, lille sosa snorker. Sådan der. Så. Og så har vi den lille søde pippul. Og så har vi den her, jeg godt ville have her omme bagved. Den havde jeg også som lommekase af. Jeg tror lige, at jeg popper noget farve ind her. Vi laver lige noget dekopage her. Lidt tilfældigt rundt omkring, sådan der. Klister vi lige den på. Men du må tidlig i seng, Helle. Selvom det tror jeg ikke på, du kan. Du er en værre natteravn, ligesom mig. Nu kan man rigtig se, at jeg har brugt en forkert, hvad hedder det, sværte til at starte med. Det er mere grønagtigt. Jeg tror, jeg har byttet om, så jeg havde fået den der hedder burlap på. Den bliver nemlig grøn. Forfærdelig lød. Sådan der. Vi skal den der, så skal vi lige have noget mere her. Nå, den kommer på bagsiden. Nå, der har jeg proppet noget på. Nej, det bliver for vildt. Hvad har vi her? Vi har en dame. Hun kan jo sidde. Nej, vi skal jo dække hende. Bum, bum, bum. Vi kan sværte den her.
anden der. Det er simpelthen den for. Hvad vil de skulle lave noget? En anden slags kant her. Vi skal også lige have lidt af bunden af, kan jeg se. Sådan der. Og vi prøver lige en gang til. Det var bedre. Sådan der. Så limer vi lige den på. Og så putter vi lampen på her. Og det kan vi også kun ud i siden. Og ned i bunden. Sådan der. Sådan. Og så finder vi et tag her. Og jeg tænker, at vi skal have gjort et eller andet med det tag der. Au. Noget her, noget her. Nej. Og vi skal have noget den her, tænker jeg. Nej, den har vi har på. Okay. Så det lægger vi også lige væk. Lad os se. Den her kan vi også have ned i, tror jeg. Det var lige her prisen af. Nå nej, vi har en i. Skal vi ikke have den i? Lad mig se. Ja. Yeah. Vi kan få noget af det her på her. Sådan der. Ja. Yeah. Nu er jeg snart færdig med den. Det er det sidste, vi lægger på den nu. Så det er jo rigtig dejligt. Så jeg kan komme videre i de andre ting. Det bliver dejligt. Whoopsie.
se, hvor det var det nederste af her. Sådan. Og så tænker jeg, om vi har nogle af de der sjove nogen. Nej. Så man kunne måske prøve et ekstra en på. Nej, det kan man ikke. Det er så forkert. Det kan vi da godt få. Det ser også dumt ud. Det ser meget sjovt ud. Så. Og så kunne man måske prøve at putte noget vellum på. Nej, så har jeg noget her. Ikke den der. Hvor er den henne? Her var det. Der er sådan noget papir, vi kan putte ud over. Jeg tror bare, vi skal have... Det er nok, jeg har farvelagt den lidt. Og vi kan også prøve noget mere på den der. Jeg sender Yuri din pakke afsted her i morgen. Eller? Og så har jeg lagt noget i, som du skal fortsætte med. Vi blev enige om, at det skulle vi jo prøve. Så jeg var startet på noget, men ikke blevet færdig med det. Så jeg er spændt på at se det færdige resultat. Sådan der. Sådan. Og så lige den der today. Sådan. Og det klister vi på. Lidt sjov person. Jeg kan se, om der er stadig mere på. Det var der ikke. Så. Det var meget sødt. Så kommer tag i her. Og så her, så har vi en lille lomme her. Med en lille dimsi. Vi kan proppe en blonde på den der. Nej, mine blonder, var. Jeg er blevet helt vild med blonder. Og jeg har ellers aldrig været til sådan noget. Lort 2. Jeg skriver
at hun også er ved at pakke til mig. Det bliver så spændende. Og så skriver hun, det glæder jeg mig til at fortsætte med. Ja. Nå, den faldt helt af igen. Okay, fair nok. Vi prøver lige en gang til. Alt god gang to. Sådan der. Nu tog den med. Sådan der. Kan vi have den her foran. Uden blonde. Og så ned i her. Sådan der. Og ind i. Det kan jeg sgu ikke rigtig være derinde. Er den her bedre til? Ej, den kan slet ikke være der. Har vi ikke et lille tag her, vi kan proppe ind i? Jo, vi har sådan en her. Nå, den vil ikke få igen. Sådan der, så propper vi den her. Vi skal ikke snydes for den. Sådan der. Så gennemgår vi lige hurtigt. Vi har frontsiden her. Ta-ta-da. Man kan skrive lidt her. Man kan skrive her. Hvad jeg tror, jeg laver noget sjovt her med det her i stedet for. Lidt kedeligt. Jeg har tilfældigvis lige to tags her. Tror jeg lige må på. Det blev lidt bedre. Og så kommer den her på her. Det andet var lidt kedeligt. Sådan der. Og det er i øvrigt, hvad hedder hun? Nick the Booksmith, der har lavet de her blomster her i små. Jeg har dem i en fil, hvis det er, at man vil have den. Så deler jeg gerne. Det er ikke en købe en, og man må ikke sælge videre af den. Men der står ikke noget med, at jeg ikke må dele den. Så længe man ikke sælger den, så kan jeg vel ikke se, at der er noget problem i det. Nå, så kommer vi her til. Så er vi her. Også et tak. Der er støvfelt her. Og en lille boks der. Og en sjov en her. Og det ser da meget godt ud med den der udover. Der er nogle sommerfugle hernede i. Og lidt krimskrams her. Hov, den hørte ikke til der. En blomst. Nogle dimser. Et tak. Blomster her. Og et tak. Den sidder fast. Og så en lille kuvert. Og en kuvert her med noget i. En blomst. Og her der er bare et billede, og her der er en kuvert. Og noget her. Fik vi ikke lagt noget ind der? Nå. Så putter vi den her ind, der hedder varme tanker. Så putter vi den ind bagved. Den er måske bedre her til. Det tror jeg også, at den her ind bagved. Sådan der. Sådan tror jeg, vi gør det. Og så er der et tag her. Og et tag her. Og den der sjov en der, vi lavede her i går. Og det her sjov her med manden. Og et tag her. Og skrive. Lomme og et tag. Og et tag her. Og viser. Så er vi færdige. Hurra! Vi skal se, om vi kan lukke den. Jeg er glad for, at jeg tog en af de der sider ud. Se, hvor fint den så blev her. Med alt muligt dutlidut til her, og der var ikke et øje, der tørt her. Og husk nu, vinderen af
af konkurrencen får den her. Plus en masse andre lækre ting. Så ja. Det var så det for i dag. Det var ikke så meget i dag. Jeg kan godt begrænse mig lidt. Det tog kun 1,5 time. Ah, jeg har også siddet og hygget. Jeg gjorde det stille og roligt. Jeg gad ikke at stresse ud. Så det var jo det. Og så vil jeg bare ønske jer en rigtig dejlig aften. Og så ses vi. Og jeg lægger en film op i morgen. Fredag, mener jeg. Og det er den, hvor det er, at det er en kasse til tekstene. Så har I det og kan hygge med her i weekenden. Men vi ses. Hej hej.